Ja, det er så den første, vi vil prøve. Den her lille en. Godt, lad os se, hvad den kan. Så er det så den her. Den prøver vi også. Ja, det var så en af de flotte. Ja, nu vil vi så demonstrere den her. Et almindeligt hyl. Og så et turbohyl. Vi finder ud af, hvad der er kraftigst. Nej, så vi starter med turbohyl. Og det er, hvad det kan. Så er der almindelig heksehyl. Der er jo sgu ikke så meget knald i. Ja, det er så et lille kanonslag, vi lige vil demonstrere nu.